Ja, nu har vi så overstået noget spisning og lidt småleg, så går det sådan lidt mere over i almindelig leg her mellem Luca og Alba. Og alt imens de slås herude i forgangen, så de andre de er sådan gået lidt halvflade her om Walter, han ligger herinde under stolen og overvejer, at man skal bide lidt i benet, og så Victor han er i gang over på den anden side af bordet der med et stykke bagepapir, og Tilde overvejer, om hun skal finde et sted at sove, og jamen, det er Eddie, han er allerede gået kold, og lige sådan Max han smider sig på maven der. Og så har vi Luna, der ikke rigtig ved, om hun skal lægge sig til at sove, eller om hun skal spise, men hvis man nu kan kombinere det, så er det jo også fint. Så kan man jo bare ligge på maven og kaste indenbord, så godt lille pige. Spis du bare fra dig. Så det her, det er sådan, ja, hvad er det, en 20 minutter, en halv time efter vi hæver dem op til en gang spisning. Og der kan man så se på dem allerede, at aktivitetsniveauet det er ikke helt så højt. Man kan godt høre stadigvæk, at der er nogen rundt omkring, der går til makronerne. Blandt andet herhenne ude i forgangen derhenne. Der er altså de 2 piger derhenne, der synes, det er sjovt at finde et nyt sted at lege, som de andre ikke kender endnu. Det lyder voldsomt, men det er, men halerne de laver der endnu, så det er jo gode tegn. Nå. Når Luca ikke gider mere, så kan Albert også bare lege med noget andet derude. Sådan er det. Ja, det var godt, Luca. Hej. Hvad så? Hvad? Er vi ude og opleve verden? Hvad? Er vi? Hvad? Ja. Hej, Albert. Hvad? Skulle du også lige hen og sige hej? Nå. Og så Luna, hun er altså gået koldt midt i den kolde mad. Sådan kan det jo altså gå. Det kan også være hårdt. Og så Victor skal lige hen og kigge på her. Og Walter, han leger med bagepapir, alt imens far han ligger og småblunder lidt i baggrunden. Ja, han holder øje med, hvor de er, de små valpe. Han får stress, når der kommer sådan en 8 valp løvende hen imod ham, så flygter han gerne i panisk rædsel. Hvad så? Så er det Tilde og Alba, der er i gang lige her ved far her. Så kan I så være gode ved hinanden. Ja, skal vi være gode ved hinanden, ikke? Tja. Og så fra venstre herover de 3, der ligger her, det er så Max og Eddie og Walter. De er gået sådan lidt småkolde. Og så Luca kommer lige ind for højre sline, så man kan lave lidt ballade. Det er jo altid kedeligt, når de andre vil sove, men ikke selv er træt nok endnu. Men Luna, hun er gået helt fra koncepterne. Nej. Så. Nå, nu er far, der kommer her. Nej, lige så stille. Nu skal nok komme ud. Rolig. Ja, lige vil tage den. Nej, lad da være med det. Det lyder da ikke pænt på filmen, vel? Vel. Så, det er altså far, der ikke bryder sig om, fordi nu er der nogle af ungerne her, der bed ham lidt i haserne. Det kan han ikke lide. Så. Så begynder vi at gå kolde. Men det er jo også dejligt at se. Så man kan se hen ved hjørnet derinde, der er også en, der er faldet af en kul. Så man finder sådan sine steder rundt omkring, hvor man har lyst til at falde til ro. Ja, så fik jeg også set lidt om, hvordan det er, når gassen går i ballonen.